Her går vi ind i Nekadia-skoven. Eller Nekadia Terapihaven, som den jo hedder, hvor man har gjort den bred, for at den skulle favne. Man går i mørket, går ind i lyset. Sådan meget symbolsk betydninger har man lavet den i. Hvis man går herop, så er der et sted, hvor der er meget mørkt, med nogle høje grantræer. Jeg kan se herinde. Der er der nogen, der foretrækker at sidde herinde og bare være, når de har en depression. Sidde her og bare suge til sig og føle, at der ikke bliver krævet noget af nogen eller af en. Det er noget, som rigtig mange godt kan lide. Og når de så sætter sig på bænken, så kan de så vælge at sætte sig midt i. Fordi det betyder, at der ikke er andre, der skal sætte sig. Men de kan også vælge at sætte sig over i siden. Så betyder det, at andre godt må sætte sig. Se bagved har de lavet brændestæbler, som jo kendetegner beskyttelse. Altså op her, de sidder bare og er her. Der sker en lille smule, men ikke voldsomt meget. Så det var for eksempel et af rummene her i Nekadia Helseterapihaven. Og så kan jeg næsten også lige se over på den anden side herovre. Der ved jeg, der er et sted, hvor rigtig mange godt kan lide at være. Og jeg går lige derover. Men så er der også lavet en lille spot her, hvor man også kan sidde. Det er sådan lidt mere også med hvad skal man sige, skoven i ryggen. Og så har man udsigt derudover, sådan lidt ud over det fri. Og det har man også fundet ud af. Det er der rigtig mange, der godt kan lide at sidde sådan lige i skovåbningen der, hvor man har skoven i ryggen og føler beskyttelsen til ryggen. Men samtidig med, at man kigger ud og ser, hvad der sker derude. Det er ofte, siger de, der hvor at man måske begynder at orientere sig igen efter en periode, hvor man har haft meget om ørerne og har lukket lidt ned for systemet. Herover der er der et træ, et stort, dejligt grantræ, hvor man så har lavet sådan en lille form for bro rundt om træet. Der er der rigtig mange, der godt kan lide at sidde op. Kan man se, så har man lige lavet sådan en lille bænk, eller hvad hedder det, stige op der, så sidder de deroppe med ryggen mod træet, og bare er også ikke så meget andet end bare at være og træde naturen til sig og lade tankerne være. Spontan opmærksomhed hedder det. I forhold til det der, man har kræver inde i byerne, og når der hele tiden kræves noget af en, så er det fokuseret opmærksomhed. Men når man kommer ud i det grønne her, så kan man gå over i det, der hedder spontan opmærksomhed. Og det betyder, at nervesystemet simpelthen kan slappe mere af. Der er også et lille hus heroppe. De har lavet sådan et træhus heroppe. Et rigtig hyggeligt træhus faktisk, hvor man kan sidde inde og have samtaler. Også hvor der sådan, I kan se, der er sådan ligesom et udsigt ud over noget lyst, eller noget lysere, kan man sige. Og hvad har vi mere? Går lige tilbage her. Og hernede, derovre for eksempel også, det var også noget, det var meget sjovt faktisk. Derovre der er kompostdynge. Og for eksempel krigsveteranerne, når de var inde, de har lavet nogle undersøgelser med krigsveteraner, og hvor de godt kunne lide at være, der var der faktisk en, han kunne godt lide at være herovre ved kompostdyngen, og hele vejen om bagved om. Der foretræk han at sidde, for eksempel. Og det var sådan ligesom, det var et symbol for ham at kunne være her. Jeg ved ikke, hvad symbol kunne være, men det, man kunne jo bare tænke sig til, at det kunne være noget med at give los på det gamle.
Og hvad har vi mere? Læg mærke til, at der er rigtig mange grantræer her. Grantræer har altså en god helende effekt på mennesker. Og her er vi så tilbage til der, hvor vi kommer ind, som jo går fra indgangen. Der er en lille vold her. Det er sådan nogle små forhindringer. Så bruger de også meget. Der skal ske en lille smule, men ikke for meget. En lille smule. Og så er det her, hvor vejen deler sig. Det kan man også som en symbolsk bruge. Skal jeg gå den ene vej, eller skal jeg gå den anden vej? Den ene vej, så er det oppe på terrassen. Der. Og den anden vej, så er det ind i drivhuset. Herhenne, her er der sådan en lille bæk. Igen så nogle af de små ting, som man har lavet. En risler. Og herhenne er der mødestedet, som er... der sidder en. Mødestedet, der er en lille bålplads, og så kan man tage nogle skind ud og sidde der. Og bare være. Og det er også der, man samles om morgenen og afslutter dagen. Herinde er vores auditorium. Men også en form for fællesrum og drivhus, og hvor der sker lidt forskelligt end os. Og hvis folk ikke har lyst til at være udenfor, så kan de sidde herinde. De har blandt andet lavet et træskur her, som hvor man kunne sidde, hvis man slet ikke har lyst til naturen. Så kan man sætte sig herind. Men den bliver ikke brugt. Der bruger man så til opbakke til. Der har vi Kasine. Hej Kasine. Og det er der, vi sidder. Der er lidt forskelligt. Der kan være nogle forskellige aktiviteter hernede af. Herude. Ja, så kan vi så gå op til toiletterne er der, og sådan er det så lavet. Og der er to gode terrasser deroppe, hvor man kan sidde og hygge sig lidt. Og nede bagved dernede, der er der også der er nogle gange ned, og så er der en lille sø dernede, hvor man også kan gå omkring. Og I kan se derovre, der har de så simpelthen bare klippet en rund cirkel ind midt i biodiversiteten, hvor det er der, vi sidder og har vores frokost. Og der har vi også noget undervisning i mindfulness og kropsscanning og vejrtrækningsøvelser. Hvad lærte vi mere der i går? Forskellige små øvelser. Rigtig, rigtig godt. Og der er man jo i det fri, men man kan se skoven bagved, og nogen trækker måske lidt længere op. Hvis man er syg på forskellige deprimeret eller noget, så kan det være, at man foretrækker at være lidt tættere på skoven, end at være her i det fri. Men generelt ser man, at man starter, når man er lidt mere, så starter man med at være i det mere mørke, og så efterhånden, til man er klar, så går man mere og mere ud i lyset. Og tør at være mere ude i det fri og ude blandt folk. Og stille og roligt tilbagevende til normalt liv.